Ja, vi har jo utroligt vejr her. Altså, det vælter ned med sne. Vi må grave vores telt fri. Håber på det bedste, men håbet forsvinder. Det ser så sørgeligt ud for vores chancer. Vi er lige ankommet til lejre 1. Vi har pakket til vores videre ryg. Vi går op i lejre 2 i morgen. Det er det go, vi går efter. Vi har ikke et andet forsøg nu. Vi skal give den en skalle. Ja, vi skifter til kanal 2. Bekræft skifter. Op. Haha. Det gik rigtig godt. Ingen problemer. Vi kommer op på god tid, og vi har smeltet vand, og vi sidder og har fået lidt pølser og lidt mad. Skifter. Vi har en 3-4 timer foran os, så når vi får lavet en lejr, lejr 2, for vi forhåbentlig kan låne et telt af nogle af de andre grupper. Så får vi nogle timers hvile, og så kl. 11 stykker i aften, så vil vi give det et topforsøg. Nå, det lyder sgu godt med blå. Omkring en halv time fra. Ja, det er for det øjeblik. Det er lidt sjovt, det sidder om alene. Fantastisk. Glad for at være inde.